velkommen til ØTV Bornholm. Det er blevet tid til det årlige folkemøde, og vi er i Allinge. Og i dag har vi fået lov til at tale med Søren Retak, som der repræsenterer Skatteborger Danmark. Inden jeg starter, så vil jeg lige sige, måske har du set Den Sorte Svane, eller hørt om den. Det er svært ikke at have set den dokumentar. Søren, ja. Hænger den sammen med din sag? Ikke rigtigt. Som Egon Olsen vil sige, jeg er en loser amatør ved siden af, men jeg er chokeret ligesom alle andre. Det er der ingen tvivl om. Men det er... Jeg er pænt langt fra den historie. Men hvem er det egentlig, der, som du har med at gøre i din sag? I min sag, der har jeg jo med skat at gøre. Og jeg vil sige, at ved siden af rockere, sorte svaner, bander osv., så er de er rene kostskoledrenge ved siden af skat. Den måde skat agerer på. Deres myndighedsudførelse er under al kritik. Så den er simpelthen, det er nogle spændende metoder, kan jeg næsten høre, at du har været udsat for. Ja, det kan man også sige. Søren, lad os lige starte med din historie. Hvad er det egentlig, der er sket? Jamen, der er sket det, at i 2014, der får jeg en dom for at bruge sort arbejdskraft. Og jeg får 6 måneder, hvor jeg afsoner med fodlænke, og jeg får en bøde på 3 millioner. 3 millioner er mange penge. Ja. Den skulle nok også kun have været halvt så stor, fordi det viste sig, da jeg ankede sagen til Skatteankestyrelsen, så var beløbet 100% højere, end det burde have været. Så jeg fik i 2018 tilkendt 3 millioner den anden vej. Så du fik en erstatning? Eller fik det nedsat? Jeg fik en godtgørelse. Hvad det tværtimod ikke fik, det var, at grundet skat, EFI, som ikke virkede, så sker der det, at jeg bliver ikke sat til afsoning af den her bøde, som der står i dommen. Jeg skal lige forstå den rigtigt. Så dommen går faktisk ind og siger, at du må gerne afzone de der penge. Ja. Er det korrekt? Ja, det er korrekt. Hvis jeg ikke kan betale, så skal jeg afzone bøden. Og, men EFI fungerer ikke. Så skal og EFI er? EFI var et inddrivelsesystem, som skat skabte tilbage. Jeg kan ikke huske, hvor årstid de begyndte på det, men det kom aldrig rigtigt til at virke. Så det vil sige, at du får en dom og skulle have været inde og sidde, ja. Men det får du ikke lov til, fordi skat, de vil noget andet? De ignorerer simpelthen dommen. Og det har de gjort siden 2014 og til nu. Og hvad har det så betydet for dig? Hvad betyder det for det, du skylder? Jamen, det betyder, at hvis jeg havde fået, som jeg havde fået dom for dengang, så skulle jeg have haft omkring 800.000 i hånden i 2018. Og nu skylder jeg afsted mellem 12 og 15 millioner. Vi ved desværre ikke helt præcis, hvad beløbet er, for systemerne virker ikke. Så skat kan ikke rigtig fortælle dig, om du skylder 12 eller 15 millioner? Det er ikke rigtigt, fordi når du ringer den ene dag, så får du et beløb, og så snakker du med en anden medarbejder den anden dag, så får du et andet beløb. Så jeg ved reelt ikke, hvad jeg skylder. Men så er der nogen, der siger, hvorfor begynder han så ikke at betale på det? Ja, det kan jeg jo ikke, fordi det ligger i det gamle inddrivelsessystem, og så for øvrigt har jeg heller ikke så mange penge. Og så vil det i virkeligheden måske også være moralsk anstødeligt at betale for noget, som jeg ikke skal betale. Men, Ja, det er jo så en anden sag, men du har jo lavet noget, der ikke var så godt til at starte med. 100% rigtigt, og det står jeg også ved. Og jeg har også taget min straf. Til gengæld har skat jo ikke fulgt den dom, der blev sagt. Nej, for det der med, at de siger, at du gerne må afzone den, men du kan heller ikke komme til at betale. Hvordan føles det egentlig? Jamen, du bliver jo sat i et gældsfængsel. Beløbet stiger og stiger. Jeg er i den situation, jeg bliver snart 62. Og med de millionbeløb, der er snakket om her, jeg ved ikke, hvordan det... Der skal samles mange tomme flasker.
Hvad har det betydet for dig og din familie at være holdt i det her gældsfængsel i så mange år? Det betyder, at du kan ikke rigtig gøre noget. Du ligger, at dit liv er, det er et limbo. Det er du kan ikke. Jeg kan for eksempel ikke blive gift med nogen. Jeg kan ikke leve sammen med nogen. Jeg er nødt til at være mig selv. Det er sådan noget, det også betyder. Og så samtidig så ser det er jo meget skamfuldt at være dømt for en skattesag. Så skamfuldt, at det ikke er noget, man fortæller sin svigermor, hvis man får sådan en. Nej, men det er jo også svært at få en svigermor, hvis ikke du må blive gift. Det er fuldstændig rigtigt, ja. Så, men jeg har ellers ikke noget mod svigermøder, vil jeg godt lige sige. Ja. Sådan rent arbejdsmæssigt har det betydet noget for dig? Ja, det har det også. Hvor meget det har betydet lige med arbejde, det ved jeg ikke rigtigt, men du kan bare ikke, altså du har ikke overskud til at gå videre med noget som helst. Du er låst. Men nu står vi jo her på folkemødet, og det er jo fordi, at du har jo gjort et eller andet. Altså, du har jo lavet en forening. Ja, det har jeg. Den hedder Skatteborger i Danmark. Og vi er her på folkemødet for at tre. Vi har tre ting, vi skal. Vi skal være her på folkemødet. Og vi har en hjemmeside, hvor folk kan fortælle deres skattehistorier. Og det skal man gøre inde på skatteoffer.dk. Og jo flere, jo bedre. Jo flere vi... Så du mener, der er andre, der er i din situation også? Ja, bestemt. Og så har vi jo også skabt den her forening for at få ryddet op i skat. Ja, fordi når du siger, at de har et inddrivelsessystem, der ikke fungerer, hvad skal man gøre ved det? Ja, der er mange ting at gøre ved det. Vi skal i hvert fald starte forfra. Vi skal have noget uddannelse. Vi skal til at starte med, vil jeg sige, at man skal gå ind og kompensere alle dem, der er blevet ofre for skats ubrugelige inddrivelsessystemer. Det er det første, vi skal gøre. Så skal vi have lavet en whistleblower-ordning, hvor... Og whistleblower, ja. Hvad tænker du? Er det internt i skat, eller hvem er det? Ja, det vil være internt i skat. Altså, frygten for skat er så stor, så ingen gang dem, der er ansat i skat, tør at sige noget. Så hvis jeg er sikker på, hvis vi skal have en inddrivelse, eller hvad hedder det, en whistleblower-ordning, så skal den være styret uden for skat. Så det skal være en fratrådt medarbejder, eksempelvis? Nej, det behøver det ikke at være, men han eller hun skal kunne gå hen et eksternt sted og fortælle deres historie. Det kan ikke være inden for skats egne rækker. Det kan man ikke. Altså, du kan ikke engang klage til skat, uden det skat selv, der behandler. Så. Jamen for mig der lyder det jo fuldstændig grotesk, det der med, at der er nogen, der kan gå imod dommen, altså gå imod domstolene. Hvad har domstolene sagt til det? Jamen, de kan ikke rigtig gøre noget. Der er jo afsagt en dom. Men det er jo... Det er jo slående, den dobbeltmoral, der ligger i, at skat forventer, at vi som borgere skal opføre os anstændigt og følge lovene og så videre. Og så overholder de ikke engang en dom, der er afsagt i byretten. Hvordan føler du egentlig omkring retssikkerhed, når rettens ord ikke bliver efterfulgt, og de så bare ikke kan gøre noget? Det er jo præcis det, som rammer her. Hvordan vi skal få rettet op på retssikkerheden, det tror jeg kun kan lade sig gøre, hvis skat starter helt nedefra og bygger op igen. Starten med at uddanne helt op fra toppen af, og så det til også til dem, der sidder på gulvet. Dem, der tager telefonerne derinde i skat, de gør jo bare, hvad de får besked på opfra. Vil der være nogle politikere, der bør komme ind over det her, for at der måske kan begynde at ske noget? Ja, det vil være dejligt.
Vi med de skattehistorier, vi håber, der bliver fortalt inde på skatteoffer.dk, der vil vi samle historierne. Vi vil konfrontere de 179 folkevalgte, og så vil vi bringe de svar eller ikke svar, de kommer med. Og så håber vi på et eller andet tidspunkt, hvis vi bliver mange nok, at vi bliver stærke nok, og vores stemme bliver stor nok til, at vi får ørenlyd derindefra. Altså nu har du jo fået lavet sådan en rigtig, rigtig flot figur. Ja. Ja. Kommer den til at stå fast, eller hvordan kommer den til at agere på folkemødet? Ja, altså den kommer til at agere på den måde, at vi håber jo, at folk vil komme og få taget en selfie med Jeppe. Det kunne være dejligt. Vi synes også, at man kan læse borgerforslaget hernede. Så der er simpelthen lavet et borgerforslag omkring, at der bør ske nogle ændringer i skat omkring deres inddrivelse. Ja, og borgerforslaget, som står her, skat yder fuld kompensation til de borgere, som er blevet offer for skats ubrugelige inddrivelsessystemer. Så I mener altså, at der er nogle mennesker, der skal have eftergivet, altså det skal nulstille, sådan så at nogen får måske eftergivet noget, de måske skylder, men at dem, der ikke skylder, i hvert fald ikke bliver straffet. Er det korrekt forstået? Ja, skat skal tage ansvaret for deres fejlende systemer. De skal simpelthen, de burde reelt gå ind noget af la Danske Bank og sige, vores inddrivelsessystem virkede ikke. Vi sørger for, at der ikke er nogen, der har lidt unødig overlast. Skat burde kunne gøre fuldstændig det samme. De kunne ikke finde ud af at sende mig for eksempel til i fængsel i de to måneder, jeg skulle ind. Så må de afskrive dem, og så må vi starte forfra. Og så må de kompensere, hvordan det så er. Ja, fordi for mig lyder det jo næsten som, at om de der 12-15 millioner, at det jo nærmest er et fiktivt tal efterhånden. Ja, er det renter og gebyrer, der har gjort, at det... Det er det. Der løber et sted mellem... Jeg skyder et sted mellem 50 og 60.000 på i renter om måneden nu. Måske mere. Hvad er det fradragsberettiget? Nej, ikke før man betaler dem. Nej. Nå, det havde jo ellers været okay. Ja. Det vil være dejligt, men det kan det måske blive en dag. Jeg ved godt, at jeg kan få noget ud af det her, hvis det lykkes, men det er der forhåbentlig også mange andre, der kan. Ja, hvad er det egentlig, du ønsker at få ud af det her med blandt andet at komme på folkemødet, plus at vi taler om det her nu? Ja, altså det er... altså skat, hele deres måde at agere på, Den skal vi have lavet om. Men nu siger du også, at du skylder de her penge, og der løber alt det her på. Får du så jævnligt rykker fra skat og trusler og sådan nogle ting? Det gør jeg. Ja, det gør jeg jævnligt. Hvad gør det ved dig? Undskyld, jeg lige afbryder. Altså, lige nu gør det ikke så meget. På et eller andet tidspunkt, så bliver man psykisk anderledes, når du har i så mange år har levet under det, så bliver det sådan en distance, du tager til det. Det er du nødt til, for ellers så går du helt ned, og så sætter du dig ned på bænken. Ja, fordi jeg tænker, der må også være nogen, der knækker. Du må faktisk være altså, rimelig robust, altså men have haft nogle svære perioder, særligt i starten. Ja, det har jeg også. Og hvis ikke det havde været for gode venner og familie, så havde jeg heller ikke stået her nu. Der er mange, der knækker på det der, og mange flere, end vi tror. Hvad har du gjort for at rejse dig? Støttede mig op af de venner, jeg havde. Prøvede at støtte mig op af min familie. Tag en dag ad gangen. Super inspirerende, fordi at det er jo netop frygteligt at skulle håndtere noget, hvor man står så magtesløst. Hvad vil man kunne gøre i forhold til skat? Har du nogle forslag? Nu har du lavet borgerforslag, for eksempel. Hvad er det nu, det går ud på, dit borgerforslag? Et borgerforslag går ud på, at de skal kompensere alle, som har lidt skade. Det var kompensation, den gik på. Og har du fået svar fra nogen i Folketinget på den? Nej, vi har ikke deklareret borgerforslaget over for folketingspolitikerne endnu.
Vi har inviteret dem til at komme i dag, alle sammen, og der var ikke nogen, der havde tid til det. Vi har så været så heldige at få et fantastisk panel alligevel. Ja, fordi at du er jo på lørdag her på Folkemødet, at der kommer til at være den her debat, og der er jo nogle spændende paneldeltagere, ja, som der... Hvad er det nu for nogle mennesker, der kommer? Jamen, det er helt fantastisk. Vi har fået Skats gamle departementschef, Peter Loft. Vi har Tina Kortøj Hansen, konservativ. Var det hende, der var inde og vikarier for Rasmus Jarlov? Det er fuldstændig rigtigt, ja. Og gjorde det godt, så vidt jeg ved. Jeg har heller ikke hørt andet. Og så har vi Jette Gottlieb, som er en af dem, der har været med i gamet længst tid. Og hvis der er nogen, der ved noget om, hvordan den lille mand kan blive trykket af systemet, så tror jeg, det er hende. Så vi har et fantastisk panel, men vi vil godt tilbyde en ganske almindelig skatteborger at være med i panelet. Ja, og det skal jo så lige siges, at det her program, det kan jo godt være, at det bliver set efter folkemødet, men er der nogen, der ser det inden, så kan der jo godt være nogen, der kunne være interesseret i at deltage i det her panel. Vi vil torsdag og fredag være ude og dele nogle flyers ud. Og jeg vil se, om jeg kan få Jeppe med rundt, så vi er til at få øje på. Ja, og han er jo en letvægter, ham Jeppe. Det er godt, han ikke vejer så meget. Han er jo heldigvis en mand, som der har en fin statur. Men lige i dag i blæsvejret, så der er han lidt besværlig. Men, ja. Men det er flot, I har forladet ham, så han er synlig på den der måde, ikke? Hvor lang tid var den debat? Debatten, den var 45 minutter. Startende klokken 9 i Folkets debattelt ude på Kæmpestranden. Ja. Men generelt, det der jo også er interessant her, det er jo, om hvorvidt det lykkedes og på en eller anden måde få råbt skat op. Altså er der nogen fra skat selv, der er blevet inviteret til det her? Ja, vi har jo inviteret Jeppe selv. Vi har inviteret også alle de andre skatteordfører fra de andre partier, har vi også inviteret. Men Jeppe, hans program var... Det var fyldt op. Ja. Hvad med de andre skatteordførere? Ja, deres program var også fyldt op. Okay, nå, men altså, sådan er det. Folkemødet, der er man travlt. Det er jo en ærlig sag. Ja, ja. Vi hører måske fra dem bagefter. Ja. Ja. Det kan vi jo håbe. At vi kan få et kaffemøde med Jeppe sat i stand, når han hører det her, hvis han hører det. Hvor mange mennesker tror du, det drejer sig om, som der sidder i den her samme fælde? Ja, det er et godt gæt. Det kan være tusinder. Det er faktisk... Jeg har prøvet at regne lidt på, at hvis der er 6.000 ligesom mig, så de der 152 milliarder, man påstår, at skatteborgerne skylder, det kan man halvere. Ja. Der er jo ingen, der ved, hvor mange af de der 152 milliarder, der er skabt af skat selv. Nej. Der er sikkert mange andre i min situation. Hvordan har du det så med, at man i den sorte svane hører, at der bliver sagt, at det er super nemt at lave noget, hvor man hiver penge ud fra skat? Ja, jeg ved, jeg skal være helt ærlig, jeg ved ikke, jeg kender ikke rigtigt til den måde, det der kører på. Jeg mener bare, hvad gør det ved dig, at der er nogle mennesker, der formår at hive en masse penge ud af skat, mens du gør det modsat? Ja, det synes jeg... Jeg var rystet. Det tror jeg, vi er mange, der var. Jeg har også haft fingrene i kagedåsen, men ja, jeg er en loser-amatør ved siden af. Ja. Men nu tænker jeg også mere den der retsfølelse af, at der sidder nogle mennesker og fortæller, at det er nemt, mens at du bare bliver pålagt rigtig, rigtig mange penge, og ikke kan få lov til at komme ud af det igen. Hvis det var, at du dengang havde fået lov til at afzone den, hvordan tror du så, at det havde ændret dit liv? Ja, det havde været noget helt andet. Så er jeg stadigvæk været selvstændig, og ja, jeg havde haft et liv. Og du havde dermed også sandsynligvis været med til at betale mange flere penge i skat? Helt sikkert, helt sikkert, helt sikkert. Jeg havde ingen mulighed for at fortsætte noget.
Det har man ikke, når man bliver sat i et gældsfængsel på den måde. Så. Det ideelle dengang, hvor det skete, hvordan havde den ideelle situation set ud for dig, efter du havde været i retten? Jamen, den ideelle situation havde været, at jeg accepterede min dom, og skat accepterede også dommen, og så skulle den bare have været sat i værk. Det havde været den ideelle situation. Så jeg og sat i værk, det var, at du lige skulle afzone. Hvad var det, 2 måneder? Ja, 2 måneder skulle afzone. Men det er jo den dom, der er afsagt i retten, som skat ignorerer. Ja. Derfor står jeg her nu. Ja. Hvordan er valides med hensyn til justitsministeren? Burde det ikke også være noget, som justitsministeren var inde og kigge på, det der med, at skat ikke efterlever, hvad domstolene siger? Jo, og det burde han, men jeg har ikke kontaktet justitsministeren. Jeg har kun kontaktet politi og skat, hvad jeg har gjort mange gange i løbet af årene, for at få lov at afzone. Hvad er det nu... Den hedder den der hjemmeside, hvor folk de kan gå ind og indberette, hvis de selv sidder i samme situation som dig. Den hedder skatteoffer.dk. Skatteoffer? Skatteoffer.dk. Ja. Og der ligger der kan man gå ind i en sektion, der hedder mig og min skat, og der kan man fortælle sin historie med sine egne ord. Og det er jo det, vi håber på, at der er nok, der kommer ind og fortæller deres historie, så vi... Udover her på folkemødet, hvor fortæller I ellers og synliggør I foreningen? Vi har lige skabt en side på Facebook. Jeg er lidt grøn på det område, men forhåbentlig vil der komme nogle flere opdateringer der også. Også fordi mennesker, der sidder i den situation, har jo nok ikke det store overskud til at begynde at lede efter den slags... af sig selv, medmindre de hører om det. Ja. Nu udbreder vi det jo her på folkemødet. Og så vil vi udbrede det via Facebook. Og så må vi se hen ad vejen. Vi tager jo kontakt til de her politikere, og hvis vi får historier nok ind, så tænker jeg, at så er de nødt til at høre efter og forholde sig til det. Hvor mange er I cirka i foreningen på nuværende tidspunkt? Ja, vi er ikke så mange. Det er lige. Man skal starte et sted. Ja, og det er også en ting. Vi vil jo gerne, man kan også melde sig ind på skatteoffer.dk for det beskedne beløb af 149 kroner for et år. Så det er ikke det, der vælter budgettet. Du skal jo tænke på, at de folk her har jo ikke for mange penge, inklusive mig selv. Er det sådan en forening, hvor man faktisk kan gå ind og støtte, selvom man ikke selv er ramt? Ja, det kan man. Men bare synes, det er en rigtig god sag at støtte? Det kan man også. Man kan sådan set støtte med det, man har lyst til, uden at behøve at være medlem. Så der er støttemedlemskab og rigtig medlemskab. Der er støttemedlemskab. Men du kan kun skrive, hvis du har et medlemskab derinde. Ja, men altså, der kan jo sagtens være nogle mennesker, der, ligesom jeg selv, synes, at det var dog en sag, der bør gøres noget ved. Ja. Og jeg tænker, I er jo nødt til at have nogle midler også, og gøre godt med. Ja. Det kniver det med, som det er nu. Så derfor er det er mig, der laver det hele lige nu. Og så skal være en hel masse mennesker til at melde sig ind. Både dem, der er ramt, men også dem, der ikke er. Sådan så I kan få noget, der kan komme noget mere oplysning omkring jer. Så der kan ske nogle ændringer. Og skat, hvordan og hvorledes ser det egentlig ud? Altså har det ændret sig efter, at skat er blevet flyttet ud? Meget bekendt, så ligger det et andet sted. Nej, Så hvis det bare var så vel, at det kunne ændre sig nemt, så ville det være fantastisk, men det gør det ikke. Så det er ikke noget med, at medarbejderne er for dårligt uddannet, og dem, der sidder der? Nej, jeg ved ikke om... Altså, jeg er ret sikker på, at uddannelsen kunne blive meget bedre, startende op fra hele vejen ned. Der er jo ikke nogen, der har forstand på skat, ikke engang dem, der sidder i skat. Nu bliver det jo rigtig, rigtig spændende. Der er en fantastisk udsigt her. Vi håber, der kommer rigtig, rigtig mange mennesker på lørdag. Ja. Og samtidig så håber jeg også, der kommer meget mere fokus på skatteoffer.dk, sådan så at flere kan gå ind og støtte op om den rigtig, rigtig
gode, men rystende sag. Jeg synes jo, det er rystende, at man som menneske kan få en dom, og alligevel, at den ikke bliver efterlevet, og så bagefter sidde i den situation. Kan man ikke sige, at de jo faktisk har ødelagt en stor del af dit liv? 100%. Danmark skulle være en retsstat. Det er det ikke. Og det værste af det hele, det er jo også, at ofte er det jo ikke kun dig og de andre, der er ramt, men også familierne og vennerne, ikke? Tusind tak, fordi du har ville dele din historie med os. Tak, fordi I vil høre den. Håber, der kommer rigtig meget ud omkring den. Tusind tak. Tak, fordi du har kigget med. Hvis du som jeg også synes, at det her det er en sag, der er værd at hjælpe med at skabe noget fokus, så var det skatteoffer.dk. Hvis du har lyst til at gense programmet eller dele det med andre, så kan du gå på YouTube, ØTV Bornholm. Tak for nu.